om en blomsterenge står højt hos rigtig mange, inklusive hos mig selv. Og derfor har jeg valgt et område ude i Esters Have, et område, der er ude til markerne. Og her, der vil jeg have et stort bed med enge. Og noget af jorden her er ler, og noget af det er sand. Det her stykke, som jeg er i gang med at luge lige nu, det er faktisk rigtig hårdt. Det er ler. Og jeg får mange spørgsmål omkring det her med, hvordan kan man anlægge en blomsterenge? Hvad skal man sørge for? Det første, man skal gøre, det er faktisk at få fjernet alle flereårige ukrudt. Det vil sige ukrudtet, der har rødder dybt i jorden, og som kommer op igen. For hvis man ikke gør det, så kommer ukrudtet op, før de frø, man har sået. Så derfor duer det ikke, at man sår på græs, fordi græsset vil jo komme op før frøerne, blomsterfrø. Så ja, det jeg har gjort her, det er faktisk, at jeg har fræset området omkring 6-7 gange for at fjerne, imellem hver fræsning har jeg fået fjernet al ukrudt. Så nu er det lige før, jeg skal til at så. Der er bare lige noget, der kommer flere ukrudt, før jeg skulle i gang, så jeg er nødt til at få fjernet det. Så det fortsætter jeg lige lidt med. Jeg har været hen og skiftet til et nyt stykke værktøj. Før der brugte jeg en hakjern, og nu bruger jeg en kultivator. Og mange tager fejl og tror, at den her er en riv. Det er det på en måde også. Det er en grov riv. Fordi hvis jeg tager en almindelig, fin riv, så tager jeg for mig jord med. Og nu det jeg er ude på, det er for at fjerne de her kvikke græs. Og jeg vil helst kunne have ukrudtene væk og ikke jorden væk. Og derfor i det her grove sortering, der bruger jeg en kultivator. Og det findes i jo mange forskellige bredder. Jeg ønsker mig faktisk en, der er lidt større, men den her, det fungerer rigtig, rigtig fint til formålet. Så den første del er min blomsterenge. Den her side, det er ler, og sjov nok, den modsatte side, det er sand. Tænker, der kan være så stor forskel, så tæt på hinanden. Det, der er vigtigt, inden man smider sine frø ned, det er jo igen at få fjernet alle flereårige ukrudt og have rive de værste rødder af dem væk. Noget, der er også vigtigt, det er, at når man skal så en blomsterenge, så må man ikke give blomsterenge gødning. Man skal simpelthen bare finde de frø, som er vel egnet til det jord, man har. Så det vil sige, her hvor jeg har ler, der finder jeg blomsterfrø, som egner sig bedst til ler. Og her hvor jeg har sand, så bruger jeg blomsterfrø, eller frøblanding, som egner sig bedst til sand. Jeg har selv samlet en del frø. Jeg har jo en passion for valmuer, så i løbet af de sidste 3 år har jeg faktisk samlet rigtig, rigtig mange valmuefrø. Og noget af det, som er her, det er valmuefrø. Og de her frø, den har jeg tænkt mig at så mest i den sandholdige del af engen. Det vil sige til den her side. Det er så ikke fordi man ikke må så valmuer i ler, det kan man også godt.
men de trives bedst i sådan noget lidt lettere jord. Så jeg laver en blanding, hvor jeg forestiller mig, at den her side kommer til at være mest valmuer, og her i den her organiske façon, som jeg har lavet i den her eng, det kommer til at være en blanding af alle mulige forskellige frø. Og jeg har jo mange havevenner, blandt andet Sara fra Botania. Sara har sendt mig en del frø, som bliver en del af min blomstereng. Wow, brudsolør og kaliforniske valmuer, guldvalmuer. Det glæder jeg mig til at se. Ej, der er så mange lækkerier her. Wow, og dild. Jeg åbner lige. Jeg vil lige se noget omkring, at man skal tage hensyn til vindretning. Det er også vigtigt, når man skal tage så, og lige finde ud af, hvor kommer vinden fra. Hvis det er en dag, hvor det virkelig blæser, så er det nok ikke lige den dag, man skal så sine frø. I dag blæser det lidt, og det kommer faktisk fra den her side, så når jeg er klar til at så går jeg jo deroppe, hvor jeg starter, og så jeg den vej. Fordi så vil vinden faktisk være med til at hjælpe mig med at sprede budskaber og sprede blomsterfrø i min blomstereng. Noget af blomsterengen. Jeg har ikke alle frø i den her blanding. Jeg starter her med en blanding af, der er lidt valmuer, der er lidt korneblomster, og der er nogle af de frø, som jeg har fået af Sara, blandet i den her. Og men inden jeg smider mine frø, så tager jeg lige fat i riven. Og det er jo riven, den vil jeg lige bruge til at rette jord nogenlunde før jeg så. Fordi der er jo en lille smule pukle her, og også nogle sten, så jeg bruger lige riven først til at rette lidt og fjerne. Og her der fjerner jeg også de lidt grove jord. Altså, det er jo, som sagt, det her del, det er jo ler, så fordi vi har haft så meget regn, så nogle gange så bliver de der ler, der har været sådan lidt, som hang fast i rødderne på ukrudt, når det så kommer af, så ligner det sådan nogle småsten. Og hvis det så bliver ved med at ligge her, når jeg skal så, vil det forstyrre en lille smule de bitte små frø, så vi gør det så dejligt og så lækkert som muligt for de små frø. Man skal forestille sig, at de er ligesom små baby, så de skal have en god start. Og derfor gør jeg den her nu. Og man kan tydeligt se forskelle, når man nu tager og river de her rødder, som er tilbage i jorden. Det blæser ikke så meget lige nu, men der er en fin brise stadigvæk den vej. Så det jeg gør her, hvis man vil, man kan bruge en plastikpotte til at så mere sprit. Men jeg har sådan lidt let hånd, så jeg plejer faktisk at bare drysse frøene med mine hænder. Og jeg vil, efter jeg har drysset frøene i jorden her, så kører jeg med riv en let gang. Fordi de her frø, de skal ikke sås dybt, de skal sås bare sådan overfladisk. Og der skal bare ligge en lille smule jord ovenpå, og det klarer jeg med riv.
også fint fordele frøene. Og jeg ville prøve at lade være med at gå ind i midten, der hvor jeg har sået. Fordi så kunne jeg risikere, at mange af frøene hang fast i mine sko. Og det ville jeg jo ikke have. Whenever you're down, out in the cold, faithless and dark, your story's untold. Come take my hand and walk there with me. I know a place where we can be free. There is a light shining for you, guiding your way, helping you through. And shadows and gloom are all that you see. We'll find a place where we can be free. From the mountain top down to the deepest valley, hear a